Velkommen til Miracle or Myth. Is it a miracle or a myth? Yeah, miracle or myth. Jeg er ikke særlig velbevandret i selvbruner. Jeg har indtil i år kun brugt sådan en Dove, som ikke er en rigtig selvbruner, som er sådan en fugtighedscreme med noget i, der gør en gradvis brun. For det er simpelthen så mange på selvbruner. Jeg ser gustne eksempler rundt omkring i verden, der er sådan mørk orange. Men nu har jeg altså fået tudet ørerne fulde af, at sådan en her, som hedder Saint-Tropez, som også er det, man får lavet. Hvis man går ud og får lavet noget, så kan man også få lavet spraytan og alt muligt med. Men man kan altså få noget, man selv skal prøve, og det skal jeg prøve i dag. Det skal jeg teste, vi skal se, om det er et mirakel eller en myte. Du har jo set i sidste uge, at jeg både barberet ben, og jeg har skrubbet med pimpsten, og jeg har pilet med sådan en peelingmaske på hele kroppen. Og det skal man gøre, før man skal i gang med selvbruner. Fordi alle områder på dig, som er ro, det kan være under fødderne, det kan være hen over hænderne, det kan være albuer, det kan være nede på hælene. De skal skrubbes godt, så de er bløde. Men derfor skal man stadigvæk gøre noget, før man går i gang med en selvbruner. Man skal for det første ryste den helt vildt. Ryste den. Men det første, man skal gøre, det er, at man skal tage noget fugtighedslotion. Og ja, det er en meget lille fjollet flaske, jeg har her. Fordi egentlig så bruger jeg ikke lotion, jeg bruger body butter fra Body Shop. Men det er for tykt. Man skal nemlig fugte sin hud. Nu slår jeg lige stængerne op her. Man skal fugte sin hud rigtig godt, før man går i gang med sådan en selvbruner. Og man skal godt ud på tæerne, og jeg skal faktisk lægge et ekstra lag hen over tæerne her. Jeg skal gøre mine ben fugtige og bløde, sådan så at selvbruneren kan trænge ordentligt ind i huden. Og grunden til, at det skal være en lotion, det er, at en fed creme simpelthen ikke suger ind i huden hurtigt nok. Og så står man der og er super fedtet. Og jeg er meget spændt på, hvordan det her kommer til at køre, fordi det er også noget med, at når jeg så har puttet det på, så skal jeg gå med det på i 12 timer. Og så skal jeg i bad og skylle det af, og så er det først der, man kan se effekten af det. Men nu smager jeg mig lige videre ind, så ses vi lige om lidt, ikke? Nå. Den her handske køber man med. For øvrigt, det her produkt koster 299, den her handske koster 79. Det kan fås på klinikbelnature.dk. Og ja, 299 og et eller andet med nummer 70. Nu skal jeg i gang. Og hvis du skal lave det her, så er det rigtig smart at tage hele kroppen. Det tager for lang tid nu. Nu skal jeg lave noget for dig, og jeg laver benene i dag. Og det gør jeg her om morgenen, fordi det her jeg laver min film. Men det giver god mening at lave det her om aftenen, før du går i seng. Fordi når du har taget det her på med den her svamp, og lige om lidt forklare, hvordan man gør det, så skal man lige vente et minuts tid, og så kan man tage noget tøj på. Og der er det rigtig smart ikke at tage sin hvide yndlingskjole på. Det ødelægger ikke tøjet, men nogle gange kan det ikke komme af. Og det vil sige, tag noget på et par gamle joggingbukser, for sådan nogle har jeg jo til cykelheden alle sammen. En eller anden gammel t-shirt, og så hygge dig derhjemme. Og så minimum 4 timer skal du have det på, og så skal du i bad. Så lige før sagde jeg 12 timer. Det er åbenbart noget nyt. Man kan godt vente, nøjes med at vente 4 timer. Men min datter, hun venter 12 timer. Hun sover med det på, og så skyller hun sig næste morgen. Og hun er utrolig brun på en utrolig pæn måde. Så en regel er, at man ryster den virkelig godt. Nu tror jeg snart, jeg har rystet den rigtig godt. Og så tager man et pump. Og så tager man cirka et pump per lår. Altså et pump til det ene lår. Og så putter man det på det. Så tager man et pump til det andet lår. Fordeler det. Og et pump til underben og et pump til underben. Nu laver jeg lige overlårene. Okay, I'm back. Se. Nu har jeg lige puttet noget på her. Og du kan godt se, altså de der bitte små mørke prikker, som jeg spurgte min datter om. Hvad med det? Skal jeg så have brune prikker? Det er det, der går væk, når man vasker det af. Det er overskudsfarven. Men det er sgu da en meget sådan pæn, dejlig solbrun. Nu viser jeg dig, hvordan man gør det nederste. Og jeg har lige en rettelse. Det er ikke nok med et pump per ben. Det er helt sikkert ikke nok. Og det kan være mig, der kan høre det efter. Det er meget sandsynligt. Jeg var ved at gå i panik, fordi jeg er sådan en, der går i panik over sådan noget her. Jeg brugte 4-5 pump på et lår. Og det er slet ikke, altså nu kan du se, det giver jo en farve, men man kan virkelig godt mærke, at det her, det er ikke noget, der kan gå rigtig galt. Altså det håber jeg i hvert fald ikke. Det har jeg i hvert fald lige bildet mig selv ind. Jeg har altid været sindssygt bange for det her. Den er meget let. Og allerede nu bliver jeg en lille smule glad af at kigge ned på mig selv. Med hensyn til fødderne, lad nu være med at gå helt ud til tæerne. Selve foden er vigtig, og her skal du passe på, for sådan nogle som dem her, og kanterne på fødderne, der skal du sørge for at bare lige strejfe fødderne sådan her. Ikke tykke lag ud på. Hold dig op på toppen af foden, ikke ned på det tørre hernede. Selvfølgelig lige ned omkring anklen
Og jeg gør altså lige sådan her, og det ved jeg simpelthen ikke om nødvendigt, for jeg føler bare, at det kommer til at sidde i kager. Her kan man også godt være lidt tør. Så jeg tror bare, jeg har lyst til at gøre sådan her. Det er der ikke nogen, der har sagt, jeg skal. Men jeg har simpelthen ikke lyst til at have sorte pletter, mørke pletter på mine fødder, fordi jeg elsker jo høje sko. Og åbne sko. Jeg tror lige, kan man godt få lidt mere på? Er det spild? Nu gør jeg det. Jeg fik lige lyst til at give dem lidt mere. Prøv at se, man får jo simpelthen så pæne ben af, at de bliver lidt brune. Og det er jo også derfor, at vi i 80'erne og 90'erne kørte på poletferie. Se, du kan godt se forskel. Ikke? Det bliver sgu da pænere, det her. Se, min rødplettede forårsben. Det var sjovt. Jeg kan godt lide at prøve sådan nogle ting, jeg er bange for jeg var bange. Se, det her skal jeg skynde mig at skylle af. Fordi ellers så får jeg en brun plet der. Det er fordi, jeg ikke har haft svamp eller handsken ordentligt på. Men den fungerer rigtig godt. Der er stof der. Nu skal jeg lige lufte i 1 minut eller 3. Og så skal jeg have noget tøj på, som jeg ikke er bange for, der kan blive beskidt. Jeg tror bare, at jeg tager nogle sorte bukser på og nogle sorte strømper. Og så venter jeg nogle timer, og så i aften, så skal jeg bade. Og så skal du være med til at se, hvor flot det er blevet. Og jeg tror på det. Jeg synes, det ser allerede rigtig dejligt ud. Og jeg tror også, jeg vil prøve at lave hele kroppen i aften. Så, nu er der gået de der 4-5 timer, og jeg synes det allerede, altså bare sådan her. Jeg vil ikke være bange for at gå ud sådan, så hvis man nu ikke kan nå at vaske af, så hvis man er god til det, som jeg tydeligvis er, så kunne man godt gå ud sådan her. Fordi prøv lige at se, det er altså ikke plettet eller noget. Vel? Det er da ret pænt. Og bagpå, og lidt bagpå. Det eneste dårlige, jeg kan sige om det her, det er, at det lugter. Det lugter af det der lidt gamle karamel. Og folk, der bruger det ellers, siger, at det lugter lidt mere, når man sveder eller når man træner. Og det er jo lidt. Nu går jeg og skyller det af. Så, skyllet. Ikke skrubbet og ikke væsket, men skyllet med varmt vand. Tørret. Smurt lidt dejlig fed creme på. Klar til stiletter. Jeg tror, jeg vil gøre det, at jeg vil give det en tur til. Jeg er rigtig glad for, at det ikke er mega mærkelig orange end i Fønsby brunt. Jeg vil hellere have, at det sker gradvist, så jeg vil give det en tur til, når jeg nu skal lave resten af min krop. Men jeg er absolut ikke bange for Saint-Tropez længere. Det har jeg været altid. Jeg har altid tænkt, oh my god, jeg vil helt orange. Det var Miracle of Milk. Det er et lille mirakel, fordi at jeg har fået pænere brune ben uden at dø af skræk og uden at ligne i Fønsby. Tak for nu. Du kan finde alle de her produkter, jeg har nævnt, inde på klinikbelnatur.dk. belnatur.dk. Ha' det godt. Tak for nu. Husk at gøre det med at have lækre ben.